merchandise? Ja, det er det. Ej, jeg elsker bare rødme. Ja, det kan du godt lide. Ja. Har du nogen at sove med? Altså i telt? Nej, faktisk ikke. Vil du sove med mig? Jeg har en kæmpe sovepose. Ja, måske. Kom nu. Okay. Er vloggen tilbage, eller? Ja. Vloggen! Ej, nu er jeg glad. Rødme Festival. Vi skal løbe ind på pladsen. Vi kan faktisk løbe ind nu. Du kan godt snige dig ind, faktisk. Eller løb. Løb. Vi skal til at lave musik. Har du også set vloggen? Jeg vil lige også sige hej til Bertram. Kom nu down! Og Ella har lavet Beautiful Bong, som hun jo er. The beautiful girl with the beautiful bong. Bang, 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 bang. Vi har dinner party. Jeg har en apple med. Hvad siger I til flavor? Den er god. Wow. Den smager alt. Det er fucking klam. Hør mig lige, det er jo Emil Senil. Stik mig en bong og giv mig et smil. Hør det lige, det vil lige på det beat. Vi får råd med nu, og vi holder den stil. Pesto. Nu når hun laver godt content lige nu. Det der sker lige nu, det er de sidste til campen er ankommet. Det er doktormanden. Jeg har brug for noget medicin. Nu er det tid til bong. Som Olli sagde, så var det tid til bong. Elias og jeg, vi skulle tage en bong sammen. Men manden putter rødvin i vores øl. For vi ligger planer, ligger komplot. Kører det ned, som planter i en kompost. Hun er en dirty girl, jeg har brug for en kost. En eller anden, stik mig en kost. De spiller fodbold i min baghave, og jeg tror jeg til Messi. Jeg vil spille solbrand på min mave. Jeg har brug for en kop, jeg kan hælde i. For solen skinner altid på en vinder. Sådan skinner på os. Der er kun én sandhed, jeg kender. Rødme er bedre end Ross. Hej så, vejret er lige nu til at det står på solnedgangen. Men status er det, at Camp Rødme har vist sig at være et godt sted for folk. Vi hygger henover. Der er ret mange pavilloner og borden har gjort numbers. Nu er jeg gerne sendt over til min co-host. Mængden af bong, jeg har taget, den er utallig. Jeg ved det ikke. Nu er vi kommet til Rødme, og det er ja. Jeg har det så godt lige nu. Jeg vil gerne sige tak til Bonken. Lille dame. Tak til Elias. Lille dame. Lille dame. Hvad er det, vi skal høre? Jeg ved det ikke. Olli. Hvad er det, vi skal høre? Så er det gjort. Fedt. Fucking fedt. Ja, nice. Det billeder på det beat, jeg er fra England. Smør i munden, slips på og skæv fortænd. Hvad klokken, det er vist tid til en bøgmand. Tak maven, tak doktormand. Han er under dyne, ligesom Bøgmand. Han vil gerne have mig, det er min påstand. Han har chokolade, har en sød tand. Og er tissemand, pas på eller ikke. Og han er hyggelig, Han er ikke min formand. Har en spøg, du kan bare kalde mig sodavand. Vi lægger hovedet ned, hold afstand. Hvad er det, du har lavet lige? Jeg ved det faktisk ikke helt. Men i det mindste har du ikke tabt maven. Det er rigtigt. Tillykke med det egentlig. Det var virkelig flot, synes jeg. Jamen tak. Insert video of Ella puking. Den rammer hårdt. Ikke en performance, altså fuldstændig under radaren. Ingen så noget. Det var 10 ud af 10 perfection. 4-0. 4-0. Er det 0? 4-0. 4-0. Vi tager til Dresden. What the hell? Oh my god. På en... Sorry. Har du det godt afsted? Det er ikke sjovt. Hvad er klokken overhovedet? Og nu ved det. Nej, det er hende på Rødme-sangen. Nej, det er hende på Rødme-sangen. Det er Butler på det beat. Vi skal se en kævleturnering. Og vi skal ikke være med.
mest lyttende, opmærksomme. Jeg er ikke været gas i den her bad boy. Der var happy hour, og så købte vi t-shirts. Og vi drukkede 4 af dem, og det er 5 minutter siden. Jeg har lige set Skammeren stødrør, og jeg er helt vildt glad for det. Og jeg fandt den her hat, den er helt vildt sej. Tag til runde, lad os se, hvad det kan. Hvis det er en, kan du ringe til en brandmand. Hun bliver fuld, den er høj vandstand. Spørg, hvem kan, det kan England. Hvornår jeg kommer hjem? Jeg synes, der er Livia Jeg skal og Astrid brød. fucking klap. Jeg skal fis. Det var med Hej vloggen. Vi er færdige. Kan jeg godt mærke. Det er til rating i Rødme. Jeg har siddet på en frisk 8, tror jeg, og det har været skide sjovt. Nej, det har faktisk været 9, tror jeg. Hvis det bare var lidt koldere om morgenen. Ja. Der var lige en lille hedebølge, der ramte os der. Men heldigvis kommer det til at regne hele ugen. Ja, let's go! Tak Danmark. Tak Danmark.